Bare score, Hansen, det er fint. Kom til Mark.
Så løber du bare om der. Når Mark har reddet, så løber du bare. Gå! Altså, kom op! Kom på, 2 for 2, du er lidt hurtig! Kom op, Alice! Ja! Var jeg ikke kun nu, fald? Kom, dommer! Hvad kan det der? Det er om, gutter! Det er fandme i orden!